Hvis den har sejlet med en eller anden fart henover og slæbt ankeret, så vil det kunne ses, og der er ikke slidmærker eller noget som helst. Det er pænt malet det hele. Så har han haft grej agterud, det vil sige, at han har måske smidt ankerlignende grej ud. Hvis jeg var skipper og skulle have den opgave, så ville jeg gøre det sådan. Derude ligger den tyske kystvagt, og herover har vi så det danske patruljeskib. Og det her, det er så det kinesiske skib, og det her viser bare, hvor tæt skibene ligger herude, og hvordan det her kinesiske skib er under intens overvågning. Men hvis det var sådan, at det var mig selv, der skulle lave sådan en operation der, så ville jeg nok tage sådan et specielt offshore-anker med en masse gribearme på, og sådan et tovværk, så ville jeg smide det ud bagefter. Det er ikke kun i Østersøen, at det her kinesiske skib har haft en mistænkelig adfærd. Det viser sig nemlig, at på vej ind i Østersøen, altså lang tid før kablerne blev revet over, som vi nu taler om, der sejlede det hen over nogle kabler, der ligger mellem Læsø og Sverige. Og efter hele vejen op igennem langs den europæiske kyst og på vej ind i Nordsøen, der sejlede det 12 knob. Men lige nøjagtigt, da det sejlede hen over de her 3 kabler mellem Sverige og Læsø, der sænker det farten betydeligt, for så, da det når det sidste kabel, at stoppe fuldstændig. Det der med, at man påstår, at det er et hændeligt uheld måske, så har man ikke 2 hændelige uheld inden for det samme døgn. Altså. Billederne hjem først. Hvis der har været gjort et forsøg på det, så har Anker simpelthen ikke lykkedes at komme ned og få fat på de her kabler og rive det over. Og det så begynder lige pludselig at ligge stille, og i det her tilfælde oven på 3 kabler. Det er ikke en normal adfærd for et handelsskib. Og så er der meget langsomt fremad. Ja, altså som vi ser her, ikke, så